What's that noise? I just heard somebody killed. Got a jacket. Ah! Fucking Spider-Man. That's why I'm happy the new Spider-Man, bro. It's hot, eh? Yes! I said the man in the high castle. I don't know what I mean. No, what? I said the man in the high castle. Aye. The said for Amazon Prime. Right? No. No. Then that's cool. Can someone drop an AK? Thank you. Nein! When time is very far? Ah, the time is very far! It's gonna actually have put it out there, and be a fuck. Nej, fuck. Du er til at dræbe Rasmus igen. Hvordan var det første gang, du døde, Rasmus? God damn. Nå, den gang mistede jeg ikke noget liv. Ja, jo, det kan vi godt sige i dag, Jons. Selv tak. Sikken da, bye bye. One plateau. Nice. Dejligt svær. One door, one window. Find ud af den. What's that noise? What's that noise? I just heard somebody broke their neck. Okay, man. Nej, det er X? Sit? No, what? Ah! How? What? What? Man tager sætter frem på enter? What the... Hvad er det for en... keybind i det her? Oh, pause? God damn it. Holy crap. Oh, Step Up High Water Sæson 2. Damn. Wanna come in tunnels now? Det er blocked, det her. Oh, blocken, right? Sådan. Step up to the street. Det er den der dansefilm der, som Mads han gik mega meget amok af. Oh gee. Hvad? Step up to the streets? Yes. Hvor de sådan laver en anden sådan dansegruppe, og så sådan... Duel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 
Hvad for en dansefilm? Jeg troede aldrig, du ville spørge, din... Hvad, Jonas? Hvad for en dansefilm? Step up. Hvad for noget? Hvad? Step up.
Step up to the streets, gik masser af meget mokker over den. Ja. Yeah. Yeah. Gjorde hvordan? Begyndte han at danse over den? Han skulle ellers få se den på noget. Både for folk med at se den. Ja, ja, det gør han bare. What the fuck? Men i det mindste havde han da nogle interesser, kan man sige. Det der kan man jo ikke bebrejde ham for. Det jeg så altså så, det var hans yndlings. Det er ikke, for... det er godt. Det ved jeg godt, det er sådan lidt Andy, lidt lame, men jeg synes faktisk Source Lore, den er faktisk meget sådan well written, men den er bare splatter executed. Åh, oh, så du er ikke, du er ikke lore master, du er sore master. Damn right. Sore master Jens. Jeg havde et fandme mas, men jeg engang han fik mig, han fik mig lukket med at se så. Og vi så det bare sådan, mens det var lyst udenfor, og sådan noget. Og alligevel, fuck, jeg fik bare sådan, det skal jeg ikke kvalme, hvad? Jeg kan huske, du fik mig til at se etteren, Jonas. Hvad? Kan jeg det? Åh, oh, ja. Jesus. Tror jeg da nok, det var dig. Jeg tror faktisk, jeg har set de seks første. Jeg tror faktisk ikke, jeg har set den eneste. Det skal være glad for mig. Oh. Ja, det er ikke så, det er ikke sådan noget waste of time splatter shit, vil jeg sige. Det, der findes fandme værre gyser til serier og film. Mm. Men jeg tror heller ikke, jeg vil gide at se dem nu. Nej. Det var bare sådan interessant at se dem rent faktisk have en handling i smittet eller sådan. Vi snakkede om sådan noget med, at nah, ham der, der har lavet film, han må sgu være psykopat i virkeligheden. Fordi jeg tænkte sådan, hvem fuck kan lave sådan en splatterfilm? Det er ham, der har lavet den nye Aquaman. Er det det? Ja, what? Det er også ham, der har lavet Fast and the Furious 7. Shit. What the fuck? Er det ham, der har lavet Saw? Ja. Det er også ham, der har lavet Insidious, så vi jokede med, at han lavede en sådan en All-Stars-film, som hed Fast and Insidious. Hvor det var sådan Annabelle og Vin Diesel og sådan noget, der skulle race mod hinanden. Men hvis der er nogen, der er psychos, der har fået lov til at lave film, så er det fandme de der to brødre, der har lavet Matrix. De er fandme også blevet transseksuelle. Begge to. Hvad sker der nu? Hvad er nu, de hedder? Et eller andet Psycho Brothers, tror jeg. What? Jeg kan fandme ikke huske, hvad de hedder. De har sådan en rimelig sådan en jødenavn. Snyder eller sådan noget shit. De der Coen Brothers. Hvad? De der Coen Brothers. Det er ikke sgu ikke dem. Nej, ikke helt Jonas. Nej, de er sgu nice nok, at de er Coen Brothers. Ja, det er nice. Det er Lana Wachowski og Lily Wachowski. Åh oh, ja, det er meget jødisk navn. Dengang der var de så ikke Lana og Lily, der var de noget helt andet. You wanna play a game? Har I set Aquaman? Jeg har ikke. Jeg har. Det var sådan Aquaman sådan. Wanna play a game? Well, shit. Det eneste der er nice ved den film, det er Jango Fett, han er med. Ja, okay. Jeg synes egentlig også bare, mest hørt dårlige ting om. Men jeg hørte den skulle være meget sådan cancer. Visual. Meget sådan flot ad. Yeah, I guess. Altså, Dolph Lundgren, han spiller en havfru i den. Og det samme gør nice. Penis Expert Myself. Oh, what gun? What? Can someone drop an AK? Se den grønne Thank potion, you. Hvad fanden den gør? Safe. Fuck, det her spil lige fra 98, tror jeg. What does the green potion do?
Det gav mig lidt ekstra liv. Da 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 ja. Ej ja. Da da da. Da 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 da. Time of the time. Der kommer en Black Widow film. Yes. Hvor det er en... Det lyder godt nok mega sådan... mandschauvinistisk, men det er en kvinde, der skal instruere den, og så handler det om en kvindelig superhelt. Kan det kun blive dårligt? Det er stadigvæk... Mine. Altså Wonder Woman, den er fucking dårlig, og det er så tydeligt, at det er sådan noget fucking feminist agenda bullshit. Det er stadigvæk... Captain Marvel havde det også sådan lige 5 sekunder eller sådan noget, men der, det var slet ikke... Det var overhovedet ikke slemt på nogen måde. Men det kommer jo først til at blive godt, den der, at man kan, sådan, folk kan sige, sådan, det er en kvindelig instruktør, uden at det skal være sådan, wow, det er en kvindelig instruktør, ej, hvor er det godt for diversity, og blablabla. Mm. Altså, sådan, når man bare sådan tænker, det er en kvindelig instruktør, altså, det er jo... Yeah. Du bare tænker, det er en god instruktør, i stedet for, at det er en kvindelig instruktør. Ja. Yeah. Fordi det er lidt ligesom, når man skal sådan, altså, man hænger sit barns... tegning op på køleskabet, det gør man jo ikke, fordi det er en Picasso, det er jo bare fordi, så bliver barnet glad, sådan. Altså. Ja. Men det er jo, det ender bare med at blive om til sådan noget pis her. Hva? Det ender bare med at blive om til sådan noget pis der. Ja. Hvad for en vi, altså, de ødelægger også bare deres karriere ved at... Er det stadigvæk hende Scarlett Johansson, der skal være? Nej. De kunne ikke lige signe hende til den. Ja, det er måske mig. Nej. Nej. Oh. Har du linket den der, jeg kan ikke se, hvad du linkede. Har du linket den der, hvor hun deler, Ultron? Ja. Ja. Hvor hun deler Ultron? Ja. Yeah. What? I can't see right now, men jeg googler det bare lige i Steam. Come on, fight me, bitches! Come on, I'm very good at this, Sonic. I have... Nå, er det fra SNL, eller hvad? Ja. Yeah. Nå. Så kan du ikke se det, for jeg hader SNL nu. Men jeg hader det bare. I have a lot okay, men det er SNL fra 2015. What okay. Om jeg alt efter Andy Samberg, ikke om jeg er med, og det havde jeg. rational thinking. Kom nu. Bitch. Fuck. Hvorfor kan jeg ikke tage min svær frem? Med til at gå op ad trappen. Mens du spiser chips. Gud så. Fight me. Hvorfor står du bare der? Hvad er det? Hvorfor er det her spil så broken? Nej! Okay! Hvorfor er det her spil så... Hvad er det her spil, Gunnar? Jesus. Undskyld mig, du droppede sgu en potion. Hallo? Nå, han død. Så, det blev at give mig liv. Fuck, sorry. Det ender sgu med at gennemføre det her spil, hvor jeg er ved at speedrunne det. Hvad hjælper jeg?